og velkommen tilbage til Coding Class finalen 2020. Hvor er det dejligt, at vi har Coding Class igen. Jeg selv har fornøjelsen af at være med. Jeg hedder Peter Rapper Juhl, jeg er borgmester i Odense. Jeg kan desværre ikke være med fysisk, fordi vi på grund af corona skal mødes på andre måder. Men derfor er det jo fedt at vide, at Coding Class stadigvæk kan afvikles, men på en anden måde. Hvis du sidder derude og tænker, jeg har ikke helt fattet, hvad er det her Coding Class, og jeg må indrømme, jeg har også selv haft det svært ved at forstå det til tider, så har vi lavet en video til jer, så I kan få det helt på det rene. Historien om Coding Class begynder i 2016. Sammen med en masse seje virksomheder og kommuner starter IT-branchen et nyt projekt, der skal gøre det nemmere for børn og unge at navigere i den digitale verden. Som den kække seer har bemærket, så er jeg lige gået ud af det studie, vi står i, for at besøge de workshops, som er i fuld gang lige nu. Jeg tænker lige, vi skal se, hvad der sker. Hvad er det, den går ud på, den her workshop? Jamen, vi arbejder i Canva, som er et online grafisk program. Ja. Og der kan vi jo så arbejde sådan med baggrundene til spillet. Vi kan også lave præsentationer til det spil, vi har lavet. Ja, undskyld, jeg forstyrrer, men jeg vil bare høre, hvordan det går her. Hvad laver I? Det går godt. Jeg sidder og tegner en dinosaurus, men ellers så har vi jo sat de unge på, som er online her i hele filmen her. Ja. Så der er rigtig mange. De gange med katten, og de gange med spørgsmål. Kan I fortælle lidt om, sådan, hvordan bliver man undervist i det her? Starter man med, sådan, hvordan man koder, eller hvordan foregår det? Altså, måske skal vi starte på en måde med at blive oplært, sådan, så vi forstår de forskellige ting, hvordan man sætter dem sammen. Ja. De forskellige koder eller hvad, ja, som egentlig kan blive til spil og sådan noget. Ja. Ja. Hvad synes du egentlig, Emma, var det fedeste ved Coding Class? Ja, jeg synes, det var fedt, at man lærte noget nyt med at kode. Alle de forskellige ting, vi kodede jo. Jeg var med til at starte Coding Class for 4 år siden. Ja. Hvor der kom en masse af IT-virksomhederne til mig og sagde, vi synes, der mangler noget i folkeskolen. Vi har en god skole, men vi synes, der mangler et fag på skoleskemaet. Og så snakkede vi om, at hvordan kunne vi gøre noget ved det sammen. Og så tænkte vi, at vi ville lave et projekt, hvor vi ligesom skulle prøve at vise, hvordan man kunne arbejde med kodning og kreativitet og innovation i folkeskolen. Nu vil jeg vise jer et indslag, hvor Frederik og Orion de har taget mig med i Odense Zoo. Hej drenge. Hej. Skal vi lære corona? Ja. Ja. Og hvad var det nu, I hed? Frederik. Ja. Og Orion. Jeg hedder Julie, og vi skal i sol og klatre. Ja. Lækkert. Lad os gå derind og kigge. Jeg vil egentlig gerne se lidt om, hvad det er, I har fået lavet i dag i de her workshops. Hvad der er blevet arbejdet på, hvad der er kommet ud af dem. Der er blevet lavet karakterdesign, baggrund og noget lyd og en masse props til at lave spil med. Atlantis Maze.